Hej, jeg hedder Sunniva, og i dag skal vi lige prøve at finde nogle lidt mere avancerede positioner i selve håndstanden. Så hvis du tænker, det er let, jeg kan sagtens komme op og stå helt lige, som vi lavede på den anden video, så er her nogle forskellige positioner, som man kan øve sig på, for at gøre det en lille smule sværere. Og den her gang, så hopper vi faktisk op i håndstanden på en anden måde. Så den her gang, så stiller jeg mig med hænderne allerede på jorden, inden i sådan en cirka god firkant. Bøjer lidt i knæene, og hopper op til en split håndstand. Og herfra, så kan vi samle. Vi kan gå ned i en top. Vi kan åbne til en diamond. Vi kan strække det ene ben, det andet. Vi kan lave sådan en her. Og sådan en. En halv åben. Og en halv. Og altså, nu var det i hvert fald en god smagsprøve på alle mulige forskellige positioner, man kan lave, når man har fundet balancen. Held og lykke!